Det her kunne have været en brochure eller en PowerPoint. Det kunne også have været en leder, som stillede sig op på en ølkasse. Men det er det jo ikke. Det er en animationsfilm, en informationsfilm eller en motivationsfilm, om man vil. Fordi film kan så meget mere. Den kan helt enkelt forklare dine medarbejdere eller dine kunder noget komplekst. Rykke dem fra skepsis til begejstring. Den kan ikke bare gøre dit budskab mere overbevisende. Den kan også gøre det lettere at huske. Og med musik, billeder og speak bliver det også lettere at sætte tanker og følelser i gang hos modtageren. Hvis dine budskaber er komplekse og samtidig skal ramme fortravlede, stressede og utålmodige mennesker, er det vigtigt, at du kan fange deres opmærksomhed og bevare den i længere tid. Og det er jo lige præcis det, man kan med en film. Den kan holde os fanget og fascineret meget længere end for eksempel en brochure eller et website. Og for mange er det en rigtig god måde at få ny viden på. Faktisk så ved vi, at 84% af alle mennesker forstår tal bedre, hvis de vises en sammenhæng, eller når der sættes billeder på. At et budskab bliver lettere at huske, hvis det illustreres med små historier eller analogier. Og at det er lettere at arbejde med en strategiændring, et salg eller en stor mængde information, når alle har en fælles forståelse for, hvad det hele handler om. Og det er jo lige præcis det, en film kan. Fortælle, strukturere information, der fører os fra A til B og videre til C. Motivere, informere og animere.